tre var et IKEA-skab, så ville de være sådan en model. De er praktiske, de er blege, og de kan gå ind alle steder. Jeg har købt en racercykel, jeg har en lykra. Bluser med rullekrav, det føles som om, jeg bliver kvalt af en slap mand. Så, Jeg har taget Viagra, men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge en stiv pik til i 3 timer.